Stevnsfortet fra Middelgrundsfortet, hvor det ellers havde været oprindeligt oppe i København. Og det overtog så forsvaret af det nære luftrum her omkring det Stevnsfortet. Man havde 2 missilsystemer i Danmark, Hawk-missilerne, og så havde man Nike-systemet, hvor I har set formentlig to missiler ved indgangen på vej ned til bygningen her. Inde til venstre, der var en ældre model, som havde en rækkevidde på 40 km, ligesom Hawk-missilet her. Og så I formentlig et noget større missil, Hercules-missilet, som havde en rækkevidde på 140. Og der var også den forskel, at Hawk-missilerne her, de var beregnet til konventionelle sprængladninger, hvorimod man ude i spidsen af Nike Hercules-missilet kunne montere en atomsprængladning. Der var en anden større forskel på de 2 systemer. Som I kan se, så er det hele her på hjul. Hawk-missilerne, eller Hawk-eskadrillerne, de var mobile, de kunne flyttes rundt i terrænet, alt efter hvor der var mest behov for dem. Hvorimod Nike-batterierne, de var stationære. Og så var der også 3 nede i den sydlige del af anlægget. Som I kan se, 3 missiler på hver standplads, 6 i alt, det vil sige. Det her er egentlig bare et eksempel på, hvordan sådan en rekrutteringshold kunne se ud. Don't you know, I never gonna let you go, don't go. Can't stop now, don't you know, I never gonna let you go, don't go. Det her, det er kanon nord, og nede bagved jer kan I se kanon syd. Hele den undergrund, I skal ned og se om lidt, den er så gravet ud og anlagt, så den passer med de her 2 kanoner, og der er også en forbindelsesgang imellem de 2 anlæg. Men de her 2 kanoner stammede ellers oprindeligt fra et tysk slagskib, der hed Gneisenau, som opererede primært ude i Atlanterhavet under 2. verdenskrig, og som blandt andet var med ved besættelsen af Danmark og Norge. Men der skete det i midten af 40'erne, der blev skibet helt så beskadiget, at det ikke umiddelbart kunne komme ud og sejle igen. Og i øvrigt så besluttede tyskerne sig for at fjerne kanonerne fra de fleste af deres slagskibe, og så stille dem op ude langs den danske og den norske vestkyst, som det de kaldte deres Atlantvold, altså forsvar mod de allierede fra vest. De her 2 kanoner kom ud og stå på Fanø, hvor de skulle være med til at forsvare indsejlingen til Esbjerg Havn. Krigen sluttede jo så, og så blev de efterladt der af tyskerne indtil starten af 50'erne, da man så flyttede dem herover i forbindelse med anlægget af Stevnsfortet. Som I kan se, så er de dobbeltløbede, og hvert løb kunne affyres for sig eller begge løbene samtidig, hvis man ville det. Kaliberen er 150 mm, og der kunne affyres 4-6 skud i minuttet fra hvert løb. Rækkevidden er omkring 23 km på hver kanon. Hver kanon havde også sin egen besætning. Den var på 38 mand, hvor de 9 gjorde tjeneste heroppe i tårnet. Der var en kommandør, en overordnet, og så var der 8 værnepligtige, og fordi det var søværnet, så hed de orlogsgaster. Og resten af orlogsgasterne, de værnepligtige ud af de 38, de gjorde så tjeneste nede i undergrunden i forskellige funktioner. Don't you know, I never gonna let you go, don't go. Can't stop now, don't you know. Vi laver lidt landkending. I kan se hernede bag det fine sejlskib. Møllen, der rejser sig af vandet. Og så har vi... Can't stop now, don't you know, I never gonna let you go. Can't stop now, don't you know, I never gonna let you go, don't go. Can't stop. Var det den sidste? Ja. Ja, flot. Det her, det var så indgangen til undergrunden, det er nedgangsbunkeren. Og den var utrolig skarpt bevogtet, selvom
Det, der måske var mest interessant, det er nok de grå stålbokse, der står på hylden ovenover. Fordi alt, hvad der blev sendt afsted herfra, det skulle være kodet. Så det her, det er krypteringsbokse, så man kunne kode alle sine beskeder. Så de informationer, der udgik herfra, ikke umiddelbart i hvert fald. Så sidder jeg også nede og kommer lidt af. Det der. Ina mantra tulaja. Abenali sasa.